Her kommer part 5 af vores Tyrkiet-vlog og den sidste. Nu skulle vi til videre, men inden vi begyndte at køre ordentligt, skulle vi lige igennem det her skum, hvor der var skum ud over det hele. Og, ja. Så det får I lige at se her. Ja, og som man kan se, her blev Elina rigtig meget skummet til. Og så kom vi hen til sådan nogle virkelig flotte sådan gamle ruiner, hvad det hedder. Og nogle kom vi forbi flere gange på tur. Og så kommer vi lige til det her, hvor at mit Snapchat-filter did me dirty. Jeg ved ikke, hvad der skete. Det var ja. Men så kørte vi ned ad den her tunnel, hvor vi egentlig bare skulle ned og have taget nogle billeder. Og så hernede for enden kan man se Spider-Man, ham der render rundt og tager en masse videoer og billeder. Han sidder oven på en af turguidesenes skuldre for at filme, når vi kommer ned. Altså jeg ved ikke, hvad de har gang i, de to der. Men ja, så kom vi lige herned for at skulle have taget nogle flere billeder. Vi fik nemlig sådan en hel USB-pind, både med billeder og en video og alt muligt, som ham Spider-Man han gik rundt og tog, mens vi kørte. Og her er vi så på vej ud af tunnelen igen, og da vi så kommer op, der hænger Spider-Man bare dingler der. Det var sygt, mens han holdt kameraet og filmede os. Det var helt, ja, han er crazy. Men så kom vi så til det stop der, hvor man så kunne bade. Det vidste vi så heller ikke, så vi havde ikke badetøj på. Og her laver vores turguide lige en baglænder ned i vandet. Her kan man så se den der Green Lake, vi skal tage ned til at holde det sidste stop, hvor vi også får noget frokost. Det kommer der lige et billede af her. Og det smagte sygt lækkert. Her hoppede Spider-Man åbenbart lige i vandet. Det fik jeg lige en video af. Det var meget sjovt. Jeg ved ikke lige, hvorfor han skulle det. Så skulle vi andre så på den her båd, altså dem, der havde lyst. Og så kunne man sådan komme ud på den her Green Lake, og så sejlede den bare lige rundt i sådan en cirkel. Det var egentlig meget hyggeligt, og det var virkelig flot natur, de har der. Ja, og her filmer jeg egentlig bare lige båden, og så filmer jeg lidt af det natur, vi kom rundt og så på bådturen. Og så var turen egentlig næsten slut. Vi skulle til at tilbage. Her fylder de lige vand op, så de havde nok til vandkamp på hjemturen. Og så her i det her klip, der ser man så, at vi er de sidste, der er tilbage, og vi er på vej til hotellet. Bare også vores driver. Og så da vi kom tilbage på hotellet, der mødte vi den her mega søde kat. Ja, og det var jo vores sidste aften, så vi valgte at sætte os ned til poolen, bare spille noget Uno, høre noget musik og bare slappe af, fordi det var et mega hyggeligt hotel, vi var på. Og ja, vi skulle bare lige nyde det sidste, inden vi skulle hjem. Og personalet var så flinke på hotellet, de gav os lov til at sætte dansk musik på. Og det var egentlig bare mega hyggeligt. Og ja, vi sad egentlig bare og spillede Uno, og så lige pludselig så kom en af de der bartender, der arbejdede der og spurgte, om vi ville spille Uno med ham. Så vi rykkede op i baren og endte med at sidde og spille Uno med ham, og det var mega hyggeligt. Det var bare, ja, det var virkelig fedt og virkelig god oplevelse, mega god rejse. Men den skulle jo også slutte på et tidspunkt, så om morgenen her kan man se, at Elina er meget, meget ked af det, fordi vi skal til at hjem. Ja, og her er vi så kommet i lufthavnen og skal til at flyve hjem.